Sådan her ser Nikolaj Lie Kaas ud i det, han selv har kaldt sin mest krævende opgave som skuespiller endnu. Rollen som ham her, Dirch Passer, fordrer nemlig ikke blot, at han giver den som Danmarks måske sjoveste og måske også mest elskede mand nogensinde. Den graver også dybt ned i Lie Kaas egen familiehistorie. Dag, du gamle! Nej! Det er Dirch Passer til højre. Nikolaj Lie Kaas spiller Danmarks måske morsomste mand i en ny film, der simpelthen har titlen Dirch. Da jeg første gang jeg så manuskriptet ligge ude hos producenten og spurgte, hvad siger du til det her, der stod Dirch, der tænkte jeg, arm i arm, det kan gå to veje. Ikke? Altså, vi har virkelig håbet på, at det her det holder, fordi du laver ikke en dårlig Dirch-film. Altså, det må vi ikke gøre. Nikolaj Lie Kaas var kun 7 år, da Dirch Passer døde af hjertestop i 1980. De to lærte hinanden at kende via Preben Kaas, der skrev revytekster til Dirch Passer. Jeg kan ikke huske min far særlig godt, og jeg kan ikke huske Dirch Passer. Jeg tror, jeg har set ham på scenen en enkelt gang i Cirkusrevyen, ud fra siden af der, som meget lille. Dirch skildrer som en mand, hele Danmark elsker, men som personligt har svært ved at knytte sig til andre mennesker. De er sjovere end nogensinde. I stedet støtter han sig til alkohol og lidt levende Danmark. Jeg får lyst til at gå i byen igen, ikke? Det er også det, vi snakker om. Det er jo underligt, fordi når man ser den film, så tænker man, hvor fanden findes der ikke nogen klubber mere? Ja, for sig, ja. Men så ved man også godt, at i det sekund, man lavede den klub, ikke? Så vil der komme en fyr ind i en flis og ødelægge hele billedet. Jamen er det ikke? Da. Kjeld Petersen. Dirch Hartvig Passer. Dirch Passer udvikler sig til en arbejdsnarkoman, og sammen med makkeren Kjeld Petersen, tager han på legendariske eskapader i det københavnske natteliv. Og de to var sammen. Så var der ingen, der kunne komme i nærheden af dem. Altså, de var fuldstændig pot og panden, og skulle bare hæve et øjenbryn, så vidste den anden, og så kunne de grine. Så det har jo på en måde været en form for kærlighedsforhold, og en dyb forståelse af hinanden. Ikke? Nikolaj Lie Kaas spiller den ensomme stjerne, og det er præcis derfor, instruktøren har valgt Nikolaj Lie Kaas. Meget alvorligt menneske. Ikke et surt menneske, men alvorligt menneske. Skål for vores allesammen styrke! Filmen om Dirch Passer får premiere i næste uge.